Vil du gøre med til at prøve det? Ej, jeg ved nok helt. Det er da mega farligt. Kom nu. Du skal prøve det. Farligt, det tør jeg da ikke. Er det fedt eller hvad? Ja. Okay, ej, for helvede hvor er det fedt. Jeg skal sgu have mere. Hvordan gør man det her? Du skal også prøve det her has. Okay, nu er jeg på det ene, så skal jeg da også på det andet. Au. Er det ikke rigtigt, det er godt? Jo, hold kæft, man. Jeg får sgu lyst til at tage i byen af det her. Kom, party! Jeg skal have noget snappes. Vil du ikke være med til at prøve det her? Ej, jeg ved ikke helt, det er da ret farligt. Kom nu. Nej, jeg vil ikke. Sneak you out and have a celebration. A celebration. The music up and the windows down. Yeah, you can do it.